Dennis, jeg mener det virkelig. Hvad sker? Jeg gider ikke det pis, jeg ringer efter min far. Hvad for noget pis? Skal jeg så også ringe efter min far? Jamen så ringer jeg efter din far. Hvorfor skal jeg ikke ringe efter din? Kan jeg det godt? Skal han så komme hele vejen herhen? Kom på 2 minutter, hvis det er. Hvad, mand? Hvad for en motorcykel har han? Jeg er ikke nogen motorcykel, jeg kender alle. Okay. Min far, han kender også alle. Absolut. Han kender Gud og jord og Jesus. bundefolkene, og han kender faktisk også køren. Og Jesus. Og Jesus. Han er Jesus. Det ved jeg ikke. Det lyder Nå, bare er sjovt. det Gud siden? I guess so. Det er sgu lidt datter Jesus, det er ikke pige nok. Hvad snakker du om din homoseksuelle bøs? Du kan lide den. Nej, det er jeg ikke. Hallo, hvorfor fanden har du også lige stikket Tim Røren, imens han var pisse? Det har jeg aldrig gjort. Jo, du også. Jeg skal aldrig nærme mig Tim. Jeg har nok kun med ordentligt. Jeg gider. Gider du godt at være? Med hvad? Der regner indenfor! Jeg regner indenfor. Jeg fik faktisk noget fra ham. Du skal ikke råde. Det sagde moren, vi ikke skulle. Nu kan jeg ikke komme til det. Så ulækker. Ej, Tims mor, hvad så? Nå, det er hej. Hun hørte det godt, Tim. You got mail. Tim. Nej, Jakob, du skulle. Gider du godt at være, Nick? Men, Pisser mig. det er stadigvæk op på toilettet, det foregår i Eko. Jeg ved ikke, Tim. Du rammer godt. Du mener, du rammer stadigvæk godt. Stadigvæk. Du rammer stadigvæk godt. Jeg kan ikke se, hvad på den. Stadigvæk. På grib med munden. Du rammer mig stadigvæk ikke. Stadigvæk ikke. Stadigvæk ikke. Stadigvæk ikke. Nej, men så kom her, så kan jeg ramme dig. Så dum er jeg nok heller ikke.